Yes, så er jeg hjemme igen. Jeg har lyst til at cykle en tur til Lille. Jeg har også været hjemme og købt en rulle kødbold og ris og karry. Jeg vil sætte over dem lidt som en aftensmad. Det blæser derude og koldt og regner så. Så. Lad os lige læse ind her. Så det blev lidt under 300, så må jeg lige vente sig til, at det bliver 200-300 kroner, når man lige skal have lidt. Så min førtidspension er jo kommet i dag, og betaler mine regninger i morgen. Så jeg godt tage ned og købe på 300, det er okay. Jeg har lige fået penge. Lad os lige få lidt af tøjet af den her. Har jeg kun lige på, når jeg går ud og henter, for så kan jeg gå med den mange måneder, før den skal vaskes. Den her går jeg med indendørs. Den ligger i min seng og sådan noget. Så den kommer til at lugte sved på et tidspunkt. Jeg skal lige have skoling og pusse næse. Lige pusse brillerne, inden vi lægger dem væk, de hele våde der vand. Så jeg vil have kopieret video. Det blev så en 230 kroner i Lidl. Jeg fik også mange ting, og så regnede det, og så tænkte jeg, at det tager jeg alligevel lige hjælp. Og så køber sådan en rulle kødboller. Lidt til Kaj. Det koster så 32 kroner. Jeg synes, jeg gav 40 kroner sidst. Der er også tre hjemmelavede frikadeller for 35. Så kunne også have købt det, men nu tænker jeg på at lige sætte en rulle boller i karry over. Lad os lige skifte mine briller. Og ræk mit hår. Men jeg må så lade være med at købe slik. Slik og chips og sådan noget, kiks, må du have med at købe et par. Så hvis jeg trænger til noget lidt lækkert, så må jeg købe, som jeg har gjort nu, sådan en boller i kajde. Så skinke det blevet bort, for det regner. Så billige tomater, lille kun 10 kroner. Så skal jeg tage den. Så en reklame hjem. Det er tirsdag i dag. Jeg har bare købt dyretoast 25. Der er også næsten der 900 gram i. De andre der er til 10 kroner eller sådan noget, der er kun 500 gram i. Så er der tilbud på robot 15 kroner. Så vi skal i fryseren. Så kødboller. Hjemme, som lukker 1. april her. Kødbolle, vi sætter oven lidt. Og ost til mit skænk. Nogle osteboller, jeg vil spise en af lige om lidt. Frisk løbsteg. Pikantost. Saftevand. Og to store cola. Og så mere saftevand, så det var to. Og så mere popcorn, de koster så 17 kroner nu. Det er næsten om, hver gang jeg kommer ned, så er der et eller andet der sted, synes jeg. Jeg fik tømt affald.
lad os så få det på plads. Colaen ind her. Popcorn. Men popcorn kan godt spise. Det er ikke chips. Popcorn må gerne spise. Vi stiller saftevand ud her. Så vi skal sådan set bare have 3-4 saft med. Så har jeg til marsmål købt 6 med endda. Så lige skal lige vaske hænder. Stille min test på plads. Så, jeg har så kommet ud. Jeg kan også lige skifte min bukser her. Jeg kom ud, inden det blev mørkt. Så i morgen, når jeg vågner, min regning er blevet trukket af husleje, så. Så der går tidlig seng i dag. Jeg sov meget sent, kom 4 nat eller så. Så jeg går bare tidligt i seng og slapper ind og hygger mig. Jeg tror ikke vi fik vaske hænder. Blæser du ud og regner, så det er ikke så meget værd. Og koldt, så det er ikke været dem, der arbejder udenfor, det er nok ikke været så rart i dag. På byggeplads og håndværker, så. Men det er jo vant til jo. Det er koldt og vart, det blæser iskoldt. Lad os sætte sådan en rulle kødbold over. Sådan en boller guider. Lad os lige få noget af det ind, tomat her. Få tomat ind her. Billig tomat, det smager fint. Og på løberpostej. Holder så til den søgte der. Lad os bare lige starte med at få den ind, og skinke også. Lad os lige få sat noget det her kødbord over. Så spise den nu her. Jeg kan godt lide den her. Jeg kunne godt spise så mange gange hver uge. Men det er jo lidt billigere bare at koge en portion ris med bønner og sådan. Og lige fået penge i dag, så må de gøre det der. Jeg skal lige have lidt vand i. Thanks.
tøj. Jeg behøver selv ikke gå ud i mange dage. Gå ud og tage så lille på fredag og så. Onsdag, torsdag på 3 dage. Jeg skal lige røre lidt rundt her. Jeg skal også tænde for en 4. Ur her. Bare have sådan et par 20 minutter. Spis med og så der. Lad os lige pakke. Mangler lige, køber 4-6 aftemad med jer. 4. Hvis jeg køber 4 aftemad med jer, så har jeg til maks. Eller 6 eller så. Hjemme og lukker ja, om 2 måneder så skulle jeg købe nogle flere sådan blå hjemmekaffe. Det bruger jeg som gave til min gamle mor der. Så skulle jeg købe holder det så. Det holder så til 26.10. Det er så også pakket sidste år, så det holder så et år. Så. Jeg ved ikke om jeg kan nå det, men jeg skal pakke 13, kan jeg ikke rigtig nå det, men jeg kan gå i gang med det lidt. Jeg skal lige pakke det her sammen, ikke det hele. Og kom rundt af min negle her. Jeg skulle så set der på 2 gange, jo. Skal jeg ikke have 4 op, jo. Men lad os bare gøre det så. Skal jeg spise 4 til morgenmad, så kan jeg så prøve at spise noget tit natmad, så må jeg gøre det. Så det bliver 4 gange 4 der. Så lad os, du ved ikke, hvad resten her. Lad os gemme resten, så vi frisk her. I køleskabet. Men jeg kan ikke nå det der, nu kan ikke nå pakke ned. Vi er out of time. Vi bruger 4 poser her. Men det vil jeg lige stå og gøre det her. Så vi har gør med sådan.